I 2013, der flyttede jeg til Shanghai med min mand og vores søn, og han var 3 år på det tidspunkt. Og vi tog simpelthen afsted med 3 kufferter. Og så havde vi en uge på hotel, hvor vi så skulle finde et sted at bo. Mm. Og vi havde forberedt os på den måde i forvejen, inden vi kom derud. Vi havde fået etableret et kinesisk wufi, altså et professionelt kinesisk selskab. Og det skulle så være klar. Vi var gået i gang i god tid. Så det skulle så være klart, at vi kom derud til oktober. Det var det ikke. Og det lærer man lynhurtigt i Kina, at man skal væbne sig med tålmodighed. Shanghai, det er det kommercielle centrum i Kina. Det er den mest moderne by, vil jeg sige, altså rent også altså IT-mæssigt, og hvor Beijing er meget mere stadigvæk det politiske og det kulturelle. Mm. Så vi valgte med det samme, at det skulle være Shanghai. Der var 3 ting, som danske virksomheder typisk kvalede på, når de prøvede at tage til, eller når de tog til Kina for at starte forretning op. Og det var, at de sendte ikke det stærkeste management team. De undervurderede, hvor stor en investment det krævede at gå ind i Kina. Og så teamede de op med de forkerte lokale partnere. Og den har siddet helt fast i vores bevidsthed, lige siden vi tog afsted. Med managementteamet, så tænkte vi, ja, altså ikke på at sætte vores eget lys under en skæbne, men der tænkte vi, vi tager derud selv. Vi skal have jord under neglene, vi skal vide, hvad det her går ud på, og forhåbentlig, tænkte vi på daværende tidspunkt, når vi så sidder tilbage, når vi kommer tilbage til Danmark, og skal sidde og arbejde med vores team i Kina, så ved vi, hvad tingene drejer sig om. Vi kom jo ud med en strategi om, at vi skulle ud og åbne en masse akuttiballe butikker. Og lynhurtigt åbnede vi faktisk 3 butikker i meget lækre department stores og shopping malls. Og kom ind blandt high-end brands, og det fungerede faktisk rigtig fint. Men hvor at vi så skulle genforhandle efter 2 år, så i en af department storesne, så lavede vi en kontrakt, og vi havde en rigtig god forretning i den department store. Det var der så en del af de andre brands, der ikke havde. Og i kinesisk logik, så skulle vi så betale meget mere for ligesom at dække de andres udeblivende turnover ind, ikke? Og der kan du sidde til det ene møde efter det andet og tale sund, altså at prøve at tale sund fornuft, og de vil bare ikke forstå det. Og det tror jeg, når man kommer fra den del af verden, hvor vi gør, hvor at forretning også er baseret rigtig meget på sund fornuft, og man har en god dialog, så kommer man ud til nogle samarbejdspartnere, som i virkeligheden enormt gerne vil beholde os i deres department store, men gav os nogle conditions, som var helt umulige. Altså, og det endte selvfølgelig også med, at vi sagde tak, men nej tak, og vi forlængede ikke den kontrakt. Så havde jeg en kinesisk veninde, som kom og spurgte, må jeg ikke holde sådan en lille event hjemme hos mig? Og så gjorde hun det, og det var også meget hyggeligt, og folk var glade, og det var total win-win, fordi selvfølgelig fik de også en lidt bedre pris, end de fik i vores butikker. Og så startede egentlig vores private sale salon koncept på den måde, uden vi i virkeligheden i begyndelsen vidste, at det skulle blive vores koncept for Kina. Det var egentlig bare med, at vi skulle designe noget papir og en pose, og så selvfølgelig få det integreret også med Ecos DNA. Og så udviklede det sig helt vildt,
fordi så det her print, det blev, det var for et par år siden, hvor det var abens år i Kina, og så fik vi integreret aben i det, og så var de meget, altså det blev bare, det gik bare op i en højere enhed det hele, og blev så fint, og så spurgte de også om Lu Tao, som er en stor kinesisk celebrity, hun så det også og synes, at det var fantastisk, det her print. Og så spurgte hun, om hun ikke kunne få en kjole i det. Og så lige pludselig, så tegnede vi også en kjole, og vi fik lavet det i printet, og som hun så havde på i den her kampagne. Og så ja, tog det bare om sig, og det var et rigtig fint samarbejde. De råd, vi fik fra IFU, det der med at sende et stærkt team ud, og det behøver så ikke at være mere end et par mennesker, altså en eller to mennesker, men altså virkelig satse på den rigtige person, der skal ud og starte op, ikke? Og så det med at ikke at undervurdere investeringen, fordi ting er dyre i Kina. Og hvis du skal have eksperthjælp, eller altså virkelig veluddannede medarbejdere, så er det dyrere end herhjemme. Altså, og det tror jeg, at der er mange, der bliver overrasket over. Så undervurder ikke investeringen af at gå ind i Kina. Og så det med at teame op med de rigtige partnere. Det har givet os rigtig meget, men jeg skal ikke lægge skjul på, det har været mega hårdt. Ja. Altså, det har været de fire hårdeste år i min karriere. Okay. Så det er ikke for tøsdreng. Det er det ikke.